Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video, hvor vi simpelthen i dag skal lave nogle toast her i Lasse og Jeppes køkken. Ja. Skridt nummer 1. Gå ned og find toastmaskinen. Og toastmaskinen, den har vi hernede, tror jeg. Jo. Toastmaskinen her. Toastmaskinen. Den er lige rundt der. Okay, så skal den lige blive varm. Sluk. Step nummer 2. Find toastbrød. Step nummer 3. Jeg skal lige fortælle. Find et skærebræt. Nu er den klar. Nu skal vi lave selve toastene. 2 stykker brød. Og selvfølgelig. Ja, jeg skal selvfølgelig. Skal vi bruge karry-ketchup, ikke? Ja. Ja, stærk karry-ketchup. Og så skal vi bruge hamburger. Og ost. 3 stykker, vi skal få ud. Det første, man gør, hvis du vil have en sprødbund, skal du også bruge Smør. Og det er også venligt for folk, der ikke kan lide smør. For jeg kan ikke lide smør. Så kan knap nok få den her op. Nu skal du putte smør på. Og jeg er ikke særlig god til det, så I må nyde, hvor dårlig jeg er og grine til det. Shit, den er blød, synes jeg. Skriv i kommentaren, hvis I synes, han er dårlig. Husk også at skrive ribprové, fordi ribprové det er lort. Fordi ribprové det er det værste ketchup, du kan få. Så skriv ribprové, hvis du mener det samme. Two hours later. Fuck it. Nej, hvor er det irriterende. For fuck's sake. Hey, Jeppe, kan du ikke lige gøre det? Jo. Nu overtager Jeppe. Jeg skal lige finde. Skriv i kommentaren, hvis I synes, jeg er god. Så Jeppe, hvis I synes, jeg er god. Du vil hashtag Jeppe er god, hvis han er god, og hashtag Jeppe er dårlig, hvis I synes, han er dårlig. Selvfølgelig skal der også være plads til hashtag Jeppe er dårlig. Fuck, jeg skylder til det her, mand. Så jeg skylder. Og så vender man dem om. Nu. Sådan her. Og sådan der. Hold lidt i flæse. Ja. Hashtag jeg er dårlig. Ja. Så putter vi noget ost på her. Bare sådan en standard ost inden for køleren. Koster en 10 her i Lupia, tror jeg. Eller noget. Ej, jeg ved ikke, hvor vi har købt det, eller hvad det koster. Det er i hvert fald, det er godt. Så. Selvom jeg ikke kan lide ost. Eller smør. Jeg kan godt lide hamburg. Jeg kan spise hamburg rent. Men det gør jeg ikke. Og så der, og så skal der ketchup i. Lige på her. Sådan der. Shit. Kom lidt mere ud, end jeg havde skruet. Og så lidt mere hamburg. Kun fordi jeg godt kan lide hamburg. Og så skal vi ind på over i maskinen. Kom. Jeg kan simpelthen ikke lige få den til at holde den. Okay, nu laver vi lige en mere. Sådan, sluk den.
Ja, det her det blev så vores færdige resultat. Min gik i stykker under udtagningen, og det gjorde hans også. Men nu skal vi smage, hvordan det smager, og give dem karakter fra 1 til 10. What, den er froden. Shit, prøv lige at jeg glemte at lukke køleskabet. Husk lige at lukke køleskabet derhjemme. Ja. Jeg giver den 7. Mega fed. Jeg giver min en 9. Jeg giver den en 7. Og 9. Orden og froden, når vi kommer ind til karakterkastionen. Ja. Okay. Det var alt for den her video. Hvis I gerne vil have, at vi laver noget mere, måske lidt mere spændende mad, så husk at like og subscribe. Skriv ned i kommentaren, hvad det næste mad vi eller kager. Kage kan man så lave. Og muffins. Skriv det ned i kommentaren. Jeg skal spise den her færdig.